Er du ikke sød, skat? Jeg synes altså, at vi sidder så underligt bebejerisk. Kan du ikke sætte dig ned på bordet, så vi kan tale ordentligt sammen? Men Thomas, darling, så vil jeg sige skål, og lad os glæde os over den vidunderlige dans. Tak for dansen. Man bliver lidt højstemt her, med sådan stående her. Ja. Fra starten af. Det vil sige, jeg står her. Et lige ind til at... Hvorfor den kommer. Ja. I en slow fox, par nummer 1. Pernille og Thomas. Like the sky, you make my day. I feel so wonderful. Don't let go. Now see, there's a dark of you. It feels like I never saw the sun. Should I shout for rescue? Hearts are beating together. I'm in love, woo, I'm in love, woo. Is this forever and ever? I'm in love, woo, I'm in love, woo. Two hearts are beating together. I'm in love, woo, I'm in love, woo. Is this forever and ever? I'm in love, woo. Fik lov til at åbne dansegulvet. Og lad os byde velkommen til vores fire dommere. Allan Thorensberg, Anna Laxholm, Jens Werner og Britt Bendixen. Allan, du er første mand. Jo. Jeg var faktisk meget forbløffet, Pernille. Jeg har ikke været din, jeg har ikke været din største fan. Nej, det har du ikke. Ikke også? Jeg har også godt set, at du har skuglet lidt til mig. Men jeg var meget imponeret over din foxtrot her. Jeg synes, at det, jeg godt kan lide, det er, når man sætter fødderne flot. Og det synes jeg, du gjorde rigtig... Ja, mine øjne var klistret til dine fødder, og jeg synes, du dansede dem rigtig, rigtig, rigtig flot. Og jeg synes, at din holdning var blevet bedre. Den blev måske en lille smule dårligere, eftersom dansen den fortsatte, hvor skyldrene røg en lille smule op. Men stort set var jeg meget imponeret over din dans i aften, Pelle. Tak! Super flot. Og så vil jeg også godt tilføje, at jeg er faktisk rigtig glad for, at du er med i Vild med Dans, for jeg synes, du gør det her program endnu mere spændende og endnu mere sjovt. Tak. Anne? Jamen, jeg vil også sige igen, at jeg har jo nok heller ikke været din største fan, især ikke i standard, noget bestod og så videre, men jeg synes, det var imponerende i aften, jeg synes, det var rigtig fint. Og jeg så både på fodarbejdet, men jeg så også på den generelle bevægelse, fordi det, som Allan han snakkede om sidste uge med rumbanen, at vi gerne kunne tænke os at se mere flydende, jamen det er også det, vi gerne vil se i Foxtrot, at det synes jeg gjorde en stor del af vejen, gjorde det rigtig godt. Også fine linjer, fint oversway og så videre. Ja, godt nok. Det er det. Den berømte sko. Vi skulle vente 7 fredage på den. Jamen det er fordi, altså nu synes jeg, skulle den lige med i det her program, fordi når vi sidder og taler til dig, Pernille, med hensyn til, hvad et rigtigt fodarbejde er, så tror jeg, det både er vigtigt, at du både ser det og forstår det. Det er jo ikke altid det samme. Og til jer ser derhjemme, er det også meget vigtigt at vide, at når man danser slow fox... Du får lige en ordentlig sko der, Jens. Det går ikke noget. Du skal have damesko. Nej, nu tager jeg min egen håndsyede sko, så må du tage din egen sko senere. Nu er det således, når man danser et slow, så har man normalt god tid til at tage det trin. Og det vil sige, når man danser fremad, uanset om man er dame eller herre, så er det på en hæl. Når det er således, at man danser fremad på enten et quick, så hedder det op på fodballe eller, Jakob, nu, to. Vi tager den lige. Hæl, to, to. Og der vil jeg sige, at der var ikke én fejl, jeg så. Nummer 2.
sige til dig, det er, at jeg må indrømme, at jeg har snakket med flere af mine venner og med min hustru Nette. Jeg har manglet, at nogle af jer resterende fantastiske par viser os noget personlighed, noget kant, noget indlevelse i, hvem I er som personer. Og jeg må sige, at fra sidste fredag, og også hvad der er sket i dag, nu begynder jeg at forstå, hvorfor du er, som Allan sagde før, så vigtig for programmet. Du gør programmet til noget meget specielt, Pernille. Tak for dansen. Og Britt, en kort kommentar. Kort kommentar, jeg vil sige, mange siger jo, at slow fox er den sværeste dans. Men når først man kan danse, det begynder jo at kunne, så er alle danser egentlig lige svære. Jeg vil sige til dig, Pernille, at du startede, synes jeg, udsendelsen her, som en totalt utæmmet jaguar. Men i dag, der var du en lækker, langsom rev. Åh, Ritz! Sådan, det var sgu da en god slow fox af Reben og Thomas. Ja, ja, ja. Aftens første dans. Yes! Og du er ved at få dig lidt stil og lidt klasse, og dit oversway var også helt godt. Det ved jeg ikke, om du fik med derinde. Jo, jeg fik det med. Jeg var lige... Men det kom. Ja. Det lønner næsten at tale affekteret, når jeg taler med jer nu. Hvordan gik det derinde, synes I? Det gik godt. Det gik rigtig godt. Jeg nåede at nyde det, og det var virkelig et af ambitionerne for i aften. Altså, det var nå nu en nyd til Pernille. Ja, altså, og jeg vil sige, at jeg var glad for, programmet ikke ligger om torsdagen, fordi den Pernille, som dansede herude, det var bestemt ikke hende, jeg dansede med i går. Det er fantastisk, hvad der kan komme ind i hovedet og kroppen i løbet af natten. Det var virkelig en super slow fox. Og hvordan har slotsbesøget haft? Det har hjulpet også på Thomas, som jo mangler lidt manier. Jeg kan huske første program, der var der en lille klip med dig, hvor du sagde, er du altid så fin i det? Kan jeg se, om de er klar til jer nu? Så må vi holde. På en skala fra 1 til 10, Allan Thornsberg. 8. Yes! Anne Langsholm.